slå min hånd hele tiden. Så! Så er den klar. Det er har vi så en fin lille assisting. Det er da gravidsting. Nu skal vi bare vi tager vores dumme. Og der lægger vi så sten i. Hej hej. Hej Sten. Og så skal vi selvfølgelig have noget vand på, og noget ting, men skal lige have noget på tænde med. Skal I have noget feuer? Du har feuer. Det er den der Yeti-mand, der er kigger. Så er der en. Er vi klar? Nej. Skal jeg tage ild? Det må du gerne. Stil den herud. Skal jeg stille den herud? Yes. Der. Så snart at... Og husk nu, at når han nu sidder låg på, og det springer, så kommer låget op i luften. Og det der kommer opad, det kommer også ned igen. Så gik det. Så nik til det, eller duk det, eller ja. Et eller andet. Så snart låget på, så er det fingeren i hjørnet. Er vi klar? Det er først, når låget var på, I skulle have fingeren i hjørnet. I kan godt høre mig nu, jo. Er I klar? Ja! Ja, hvor er på? Peps! Nej, nej! Pust! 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 Og nu er det ved en tip, da. Nej! Nej, Karsten, for sørg du. Nej, tag en ny dus. Den her ligger lige derinde. Hops! Se, det her det var lidt en fuser. Og hvad er det, man ikke må med fuser? Man må ikke gå tilbage til den. Men da vi aldrig har gået væk fra den, så er det okay. Det er det. Så prøver vi bare en ny. Så vi prøver en ny sten. En god sten. En god sten, ja. Han er lidt sødere end den anden. Ja. Så. Tak igen. Ja. Ja, abs. Og... Nej, pust. Prøv at se det. Hey, come on. Nej, Karsten. Nu gider jeg ikke mere. De sidder og griner, altså. Nu skyder vi sgu en af dem. Yeah! Ja. Nå, yes. Hvem skal skydes? Åh, jeg skal selvfølgelig ikke prøve på dig. Nej, det er det. Nej! Kan du vil du finde en? Nej! Du skal ikke tage nogen af dem, der melder sig. Det er en af dem, der ikke vil spise for meget. Jeg vil overhovedet ikke dø! Jeg vil ikke dø! Kigger vi det rundt her? Og jeg har simpelthen filmet det hele uden at få lov af mig. Han stikker også opad, det passer jo bare. Det er det. Så hvis du nu bare sidder helt stille og roligt. Jo, der er flækket bagstand. Hej, bare ganz ruhig. Sitzen bleiben. Og det kommer nicht bewegen. Så, und ganz ruhig. So, und dann hier reingucken. Ja, genau. Und die anderen einfach werden so weit, dass die nicht getroffen werden. Ich kann lige rykke lidt. Det er lige fordi, at det ikke bliver ramt her. Er med nu. Karsten, ja? Vi skal ligesom lige have noget vand hernede til at skyde med. Nå ja, jeg kan bruge vandet, ja. Hvad skal jeg så skyde efter? Jeg har jo skyder lige i ansigtet, det er ikke særlig fedt. Hvad skal vi så skyde? Vi kan ikke lide skyerne, nej. Så skyder vi skyerne. Vi skal skyde skyerne. Og vi har babe med. Jeg har bacon! Kringelig. Er babe med? Bacon! Ja. Vi havde babe også på et tidspunkt, men ja, du ved hvorfor der ikke bliver lavet flere film med babe den kæmpe. Ja, hvad hedder det? Det er sådan, jeg vil lige introducere vores kammerat her. Ja. Det her, det er bacon. Og bacon, han er sgu til glad for at blive. Så vi har lige fået blæ på her. Ellers så, det kan være noget. Hvad er griseri? Nej, som I nok kan sige, så har vi fået blæ på. Og derfor så har vi også lige tæppet hans vinger til. Så han kan ikke flyve mere. Så kommer han op i luften, så kommer han også ned igen. Så kommer der et svin imod jer, så er det ikke hurtigt. Altså, hvis der er svært, bliver der rundt kommet, ej, så
Snill dinken. Her dinken. Har du en karbejde? Jeg har en karbid, ja. Det er en god sten. Det er en god sten. Så. Vil du holde, eller skal jeg holde? Vil du skyde? Jamen, jeg kan lige så godt gå ned i knæ. Jeg har andre flere bukser. Jamen, fantastisk. Så er der godt udsigt. Nej, det ved jeg snart ikke. Så. Goddag. Op med den. Vi skal lige have ild også. Ja, den er gået ud! Nej, den er gået ud! Lugter sådan en gas. Nå! No. Hvor er ilden henne? I lommen på dig, er det ikke? Eller her? Nå! Jo, for søren. Det er godt, jeg ved, hvad du har i lommen. Så for så. Er du klar til at sætte noget vand i her? Nej. Er du bækker med? Nej. Aps. Hvad skal du helt andet? Så skal du bukke den. Jeg bukker mig. Ja.